er endt et sted i Gribskov. Det eneste de har til rådighed er en kniv. De tager en gren og bruger den som bivouac. De bygger en bivouac af grene fra træerne, og bladene holder dem tørt og varme. Så vil de gerne have lavet et bål. Så derfor samler de en masse træ. Men de har ingen lighter. Hvad gør de så? Nej, de bruger træet til at tænde ild. Fantastisk! Med deres kniv. En studerende puster, og bang, så var der et bål. Men de var også sultne og tørstige, de stakkels studerende. Hvad finder de? De finder... Hvad finder de? Mineraljord. Mineraljord! Og de spiser mineraliejorden, og de finder svampe, som de også spiser. Men nu blev de tørstige. De finder en sø. Men der var meget mudder, så derfor kunne de ikke komme ind til søen. Derfor var den anden studerende med lidt bedre fodtøj gå gennem mudderet hen for at få vand. De havde heldigvis en dunk med. Men der skete det på vej til søen, gik den anden mand også ned i mudderet, og mudderet viste sig nærmest at være kviksand. Så derfor måtte de stakkels studerende i samarbejde hjælpe den stakkels mand op af mudderet. Da han endelig var fri, havde han været over i søen og hentet vand, og kom tilbage med vandet, som de sammen kunne drikke. Og desuden fandt han også nogle bær, som de i fællesskab spiste. Derefter gik de studerende i seng inde i deres fantastiske bivouac, hvor de sov trygt om hinanden for at afgive varme. Hold hinanden varme. Og der sov de trygt hele natten, uden at være bange for skovens vilde dyr. I den der var de meget trygge i deres bivouac, fordi de var godt kamufleret. Så der var ikke nogen, der kunne komme og gøre dem noget. Ja. Og det var så det. Det var en god film.